Kære Emily Christine Pedersen, for nogle år siden der fortalte du, at du havde en drøm om at blive en af verdens bedste kvinder til at spille golf. Der er mange idrætsfolk, der har en drøm om at blive blandt verdens bedste, men det er kun få, der får at indfri den drøm og gøre den til virkelighed. Du har allerede gjort flot opmærksom på dig selv i en meget ung alder, da du som bare 14-årig vandt det danske mesterskab i hulspil. Siden den gang der er det næsten bare gået fremad med resultaterne. For eksempel havde du en unik oplevelse i 2012, da du var med i Junior Ryder Cup på Madeira. En oplevelse, som jeg ved, du rangerer som en af de allerstørste i din unge golfkarriere. Men der er meget mere på vej. Du tog et kæmpe skridt mod realiseringen af en af dine drømme, da du i juli måned sidste år deltog i Ladies Amateur Championship i Finland. Altså det europæiske amatørmesterskab for kvinder. Inden finalerunden, der førte du med et forspring på hele 7 slag. Undervejs på finalerunden kom der muligvis lidt nerver, og i hvert fald et par dobbeltbogies ind på de første 9 huller, men du formåede at holde hovedet koldt, og du sluttede med 8 par en birdie på de sidste 9 huller, og du vandt meget sikkert og fortjent Europamesterskabet. Ikke alene der vandt du, du distancerede også dine konkurrenter. Du var helt 3 slag bedre end spilleren på anden pladsen, og 6 bedre end spilleren på tredje pladsen. Den her EM-titel, det var et fantastisk højdepunkt i en meget flot sæson. Du er også blevet på sejre i Spanish Amateur. Du var ubesejret ved Ping Junior Solheim Cup. Du vandt German Girls Open. Og endelig vandt du sammen med resten af holdet fra Smørum Golfklub i EM for klubhold. Alt dette var begrundelsen for, at du var blandt kandidaterne til Danmarks ældste idrætspris som årets fund, der hvert år kåres af Danmarks Idrætsforbund, Team Danmark og Politiken. Du fik ikke den pris. Du blev en flot nummer 4. Men i afstemningen om den gyldne golfbold, der blev foretaget på Sportsjournalistens generalforsamling i november sidste år, der vandt du med overvældende majoritet. Tilbage til din drøm om at blive verdens bedste. Du er allerede godt på vej. Du er allerede blandt verdens bedste amatører. Da jeg kiggede på verdensranglisten her til morgen, der stod der Emily Petersen ud for nummer 8. Du er bedste amatør fra Europa. Flot præstation. Mennesker, der står der nær, beskriver dig som et sympatisk menneske, der er let at holde af. Du er hjertelig. Når du er i konkurrence, så er du fandme voldsk, temperamentsfuld og har en udtalt vinderinstinkt. Alt sammen noget, som kan hjælpe dig til at opfylde dine mål i karrieren som golfspiller. Jeg skal til slut ønske dig maksimalt held og lykke i din fremtidige karriere, som jeg og sikkert mange andre også glæder sig til at følge. Og med de ord, så vil jeg overrække dig det synlige bevis på, at du er fortjent af modtager af Nykredit og Sportsjournalistens Gyldne Golfbold 2013. Kom herop. Tillykke, Emil. Så skal jeg sætte det her til bord. Jeg vil gerne sige tusind tak til Nykredit for prisen og til sportsjournalisterne for stem på mig, og så tak til mine to søde træner for at altid være der, og til mine forældre for opbakning, og til min lillebror. Tak til min klub, og tak til DGU for kæmpe støtte, og ja, til alle mine venner og alle dem omkring. Emily, det har været en fornøjelse at følge dig og din karriere de senere år. Du er en sjælden kombination af talent, flid og fightervilje. Viljen til at vinde er meget stor, og så er du til med et rart og hyggeligt menneske. Derfor er det aldeles rimeligt, at Sportsjournalisternes Golfklub har tildelt dig den gyldne golfbold. Godt nok har jeg hørt, at du måske har været heldig med, at afgørelsen var truffet, inden både Thomas Bjørn og Morten Ørum Madsen umiddelbart efterlade nogle meget fine resultater. Men det kalder jeg udenom snak, fordi du efter journalisternes mening lavede den største præstation i den periode på 12 måneder, som er mellem to generalforsamlinger, hvor beslutningen træffes. De absolut gode resultater, som Thomas og Morten præsterede sidst på året, tæller derfor logisk med i en kommende bedømmelse. Jeg er mere end enig i journalisternes valg af netop dig. Faktisk er det, hvad jeg håbede,
efter din fantastiske præstation i Finland, hvor du i en alder af blot 17 år blev europamester for damer. Den første kvindelige dansker til at opnå denne meget store ære. Du satte en absolut milepæl. Men europamesterskabet var jo langt fra det eneste højdepunkt i det forgangne år. Lad mig nævne Donald Publix Junior Golf Classic, som du for en god ordens skyld snuppede for anden gang. Du kan jo ikke deltage mere, så du tog de to sidste år. Spanish Amateur, The German Girls, og så, som også Michael nævnte, europamesterskabet for klubhold, som du vandt sammen med Nana og Charlotte. Og VM for klubhold vandt de med en fantastisk margin på hele 19 slag. Og du og Nana var individuelt nummer 1 og 2. Nu er det let at forstå, at jeg i mit internationale arbejde ustandsligt bliver spurgt om, hvad vi gør i Dansk Golf Union for at opnå den slags resultater. Svaret er enkelt. Vi prøver at finde spillere som dig, Emil, med talent og vilje til at skabe resultater. Så sættes I sammen med vores landstrænere, som ligeledes er både flittige og talentfulde. Med den cocktail har vi opnået store ting, selvom vores elitebudget faktisk er meget beskedent i forhold til nationer som England, Skotland, Frankrig, Tyskland, Sverige og Spanien. Men apropos budgetter, så er du bestemt en medvirkende årsag til, at Team Danmark netop har forhøjet tilskuddet til Dansk Golf Union med det klare formål at kunne gennemføre en målrettet satsning på damerne frem med OL i Rio de Janeiro i 2016. Det skulle ikke undre mig, om du i mellemtiden blander dig i den professionelle strid med det formål at blive en af de to bedste danske damer på verdensranglisten, når det afgøres, hvem der får pladserne på holdet. Naturligvis vil du blive savnet i Dansk Golf Union, hvis du, som så mange andre af vores gode spillere før dig, vælger en professionel karriere. Det er kun naturligt, at I forsøger at gøre golf til en levevej i en årrække. Og det er bestemt ikke jeres skyld, at golf i modsætning til de fleste andre idrætsgrene har et jerntæppe trukket ned mellem amatører og professionelle. Personligt havde jeg hellere set en anden skillelinje, nemlig mellem scratchspillere og handicapspillere. Men det er jo en helt anden historie. Jeg ved ikke, Emily, om du er helt klar over, hvor stort det faktisk er at få den gyldne golfbold. Du kommer formand på Danmarks Idrætsforbund. Goddag, Niels. Det er meget stort, og ikke mindst for en amatør. Golfjournalisterne finder frem til det bedste resultat, og her tæller såvel amatører som professionelle. Og da de professionelle i sagens natur er de bedste, sker det ikke ret tit, at denne ære tilfælder en amatør. Og da slet ikke en amatør, som endnu var junior, da EM for damer kom i hus. Glæd dig over det. Prøv at se de andre navne på trofæet, så har du med rette lov til at være stolt. Jeg glæder mig meget til at følge dig fremover, og jeg spørger dig en meget stor fremtid. Tillykke med det, Emily.